Hvad så alle sammen, og velkommen til. I dag har jeg taget min søster med, fordi at vi skal lave søskendetag. Yeah! Hvor vi svarer på jeres spørgsmål, og forhåbentlig får et par historier om mig og min søster. Nogle ting, vi oplevede sammen, eller et eller andet funky fresh. Så hvem er du? Hun hedder Maja, og hun er... Jo. Godt nok. Ej, det lød bundsk. Okay. Okay. Ja. Så, nu starter vi med det første spørgsmål her inde på Facebook-siden. Og det her, der første er, Martin spørger... Jeg tror også ikke, vores intro er god nok. Vores intro var god, Maja. Nej. Jo! Vi starter nu, okay? Sig lige det igen. Nej! Jo, nej! Jo. Nej! Vi starter nu. Okay. Jeg har læst foran, og jeg vil bare gerne starte med at sige, at jeg er det kloge. Nej, du er ikke! Jo. Det finder vi ud af at se dig, hvem der er det kloge, Bart. Vi skal have i gang med nogle live og sådan noget senere. Lad os prøve at se noget. Okay. Hvordan er dit og din søsters forhold til hinanden? Den har vi lige haft, jo. Nej, du har bare sagt noget. Okay. Så sig noget. Jeg synes også... Hvad er det? Jeg må sige det, jeg sagde jo. Mikkel Pedersen spørger, hvor meget var skændt til jeres barndom? Ja. Ja. Men aldrig som seriøst. Mig og min søster, vi skændes ikke. For vi er gode børn! Yeah. Næste spørgsmål. Er din søster IQ-liber? Altså, jeg har jo altid troet, IQ... Hvad var det? IQ-ber? Det hedder ikke IQ-ber eller IQ-liber eller noget. Der er nogen, de kalder sig for IQ's. Eller IQ-ber. Jeg ved det. Jeg ved ikke, hvad folk de kalder. Er du, IQ? Er du en IQ? Nej. Maja, min søster er ikke en IQ. Hun supporter mig ikke. Jeg ved det for... Bieber. Jeg synes, det er okay. Hvis jeg har lyst til at kalde jer det, så gør jeg det. Men min søster, hun er ikke engang en cuber. Men hun elsker mig, hun supporter mig i det, jeg laver. Yeah. Tror jeg. Har du købt min nye single? Nej. Hvem er closed? Hvem er closed? Det er jeg. Det er jo 100% mig. Altså, det ligger jo... Det ligger jo i min navn. IQ. Ikke? Og det kan godt være, at jeg ikke tager skole og sådan noget. Min søster, hun er... Tager skole. Altså... Det kan godt være, at jeg ikke tager skole, ikke? Okay, lad os lade det komme ind på en prøve. Vi går ind på nettet, så finder vi trivial pursuit questions. How many colors are there in the rainbow? Nej, ikke sådan. Ja, nej, ja. Man kan ikke bare lave et spørgsmål op, fordi man ikke ved, hvad det er. Hvor mange farver er der i regnbuen? 5, tror jeg. 5, siger hun. Ja. Du har godt nok ikke særlig meget fantasi, hva'? Du er forkert! Der er 7! Det ved alle da. Nej, det skal vi altså ikke. Jeg vil ikke have... Nej! Nej, ikke hjem! Det kan du ikke lade op! Nu er det din tur! Nej, jeg vil altså ikke have noget med, hvor jeg svarer forkert. Nej! Du kan sgu da ikke bare sige, fordi du svarer forkert, så du har noget andet. Hvad er det her for nogle spørgsmål? Det er trivial pursuit spørgsmål. Det er altså ikke ordentligt. Ej, jeg gider altså ikke. Hold nu kæft, man kan ikke bare sige, at hun ikke gider. Hold nu op. Jeg synes ikke, vi skal... Jeg synes bare, vi skal sige, at jeg er det kloge barn. Godt nok, så fandt vi i hvert fald hurtigt ud af, at jeg var det kloge barn. Det synes jeg ikke var en god idé. Det skal klippes. Det skal ikke klippes. Anders, du lægger ikke noget op før. Jeg klipper det der ind i mig, at du svarer forkert på dit spørgsmål, og så er det... Det synes jeg ikke er fedt. Det er fedt. Det synes jeg er fedt. Jeg redigerer det først, når du er taget hjemme. Hvad er jeres sjoveste minde? Hvad er vores sjoveste minde? Der var dengang, du var ved at falde ud af vognen i Asterix-parken. Det var ikke sjovt, jo! Det var faktisk ikke sjovt minde, men... Det var ikke sjovt, jeg var ved at dø! Det var lidt sjovt. Lad os med halvdelen spørge, fedeste Pokémon er hvorfor? Altså, jeg vil jo sige Snorlax. Fysisk set, så er den jo faktisk den fedeste Pokémon. Igen viser han, at han suverænt er det klogeste. Så er der også den der fede en med den lange hals. Lapras hedder den, ikke det? Og Lapras! Nu skal vi nu google, hvad de forskellige Pokémon de bejer. Jamen, nej, fordi Lapras, den er jo fed. Det er bare de eneste to, jeg lige kommer til at tænke på, at jeg synes, jeg kan huske, der er fede. Ja, men Lapras er jo ikke fed. Lapras, den er jo bare, altså den er jo stor bygget. Altså, du tænker på Snorlax, den er jo fed. Men Lapras er jo stort bygget, fordi det er ligesom en valg, jo. Man siger jo heller ikke, at en valg er fed. Det, jo, det gør man jo faktisk. Men, altså, I don't even know, hvad jeg er omgået med det. Altså, vi ved i hvert fald ikke, hvilken en, der vejer flest kilo. Nej. Men den er da også lidt. Ja, den er stor. Vi har googlet, hvad er den fedeste Pokémon, og det er altså bare Snorlax. Så igen viser han, at han suverænt er overline, når det kommer til intelligens. Ikke sandt? Ja. Emily, hun spørger, hvor gammel er I? Jeg er 21 år gammel. Og jeg er 24 år gammel. Hun spørger også, har din søster boet i andre lande end Danmark? Ja, fordi mig og Anders, vi har nemlig været roommates. Vi har været roommates, yeah! Mig og min søster, vi har været ude og opleve England sammen. Vi flyttede til England sammen. Det var faktisk hende, der fik jobbet først. Ja. Og så hægtede jeg mig på. Jeg er nemlig det klogeste barn. Og så hægtede jeg mig på. Og så tog jeg med til England, og så boede vi der. Bommet.
Bournemouth, og vi startede med at bo i sådan en fucking lousy hostel. Ja, det var godt nok. Det var mega fucked. Der boede vi sådan en, det var sådan en lille værelse, man lejede, fordi vi havde ikke særlig mange penge, og vi havde ikke nogen lejlighed lige, da vi kom derover. Så boede vi i sådan et hostel, hvor der var 3 timers internet om dagen, og mug på væggene, og vi sov på samme værelse, så det var altså ikke større end sådan her. Og den sidste måned var der ikke engang tag på bygningen. Nej, den sidste måned vi boede, der var der ikke engang tag på fucking bygningen, så det regnede, og det var bare... Og jeg kan bare huske, at det første jeg gjorde, det var at gå ned i, hvad var den hed? Asta. Asta, ja. Og købe dyner og puder, og Andersen var simpelthen bare for nære i. Ja. Så han lå bare med sit ene lille tæp. Min lille blanke! I en måned, fordi han havde brugt penge på smøger. Ja, smøger og sprut, det er altså, det skal man huske at prioritere. Så er der sengetøj og varme, det ligger hernede, og så er der sprut og fest, det ligger altså heroppe. Socialt har jeg altid haft nemmere ved at begå mig. Nu skal vi videre med næste spørgsmål, som kommer fra Sofie B. Jensen, hun spørger: synes I selv, I ligner hinanden? Lidt. Jeg ved det ikke rigtigt, faktisk. Vi begge to nogle forfærdeligt smukke børn i hvert fald. Det kan vi godt blive enige om. Men om vi ligner hinanden, det har jeg aldrig fået lidt. Jo, lidt. Jeg får nogle gange at vide, at mine venner, at vi ligner lidt hinanden og sådan noget, så det, ja. Det kan godt være. Lea Skov, hun spørger, hvis du og din søster skulle være med i en serie, hvad for en skulle det så være? The Big Bang Theory. Hvem, hvad vil du så spille? Altså, hvis jeg bare kunne få en rolle fra serien, så ville jeg spille Penny. Penny! Så skulle du være kæreste med Leonard, jo. Ja, fordi du er sådan lidt... Leonard har sådan en flot fyr. Ja, men hun er Penny, det er fint nok. Hvis jeg skulle være med i en serie, så ville jeg nok være med i Game of Thrones. Ja. Og så skulle jeg være... Joffrey. Nej! Du ligner Joffrey, man. Jeg skulle fucking ikke være Joffrey, man. Jeg hader Joffrey. Joffrey, han er bare en bum. Alle hader Joffrey. Jeg vil være Khaleesi. For hun er drager. Hvad klæder jeg ud som til første lavn? Jeg kan huske... Jeg var Power Ranger, og jeg var den hvide, og jeg var den sej... Jeg var Esmeralda. Jeg var Power Ranger, og jeg var den sejeste Power Ranger, der var nede i forsamlingshuset. Hvad var du? Nu må du gerne snakke. Jeg var Esmeralda, og det er jo bare... passer så godt til mig. Jeg er alle prinsesser. Så er du selvfølgelig Esmeralda, den der passer mindst til dig. Og så var jeg... Heks og Esmeralda. Du kan godt lide sådan noget gypsy. Og det er Oscar spørger, om vi skal lave en sang sammen. Jeg har ikke en tone i livet. Men! Hun har i hvert fald ville synge engang. Fuck, hun ville gerne synge engang. Og det var trist, at du gav det op. Prøv at tænke på, hvis du var blevet ved med at synge, ligesom jeg blev ved med at rap, så kunne du have været en stor sangstjerne i dag. Ligesom jeg er en stor rapstjerne i dag. Det er godt, du har tiltro til min søster. Jeg kan huske, at min søster, hun sang altid. Og jeg kan, seriøst, jeg kan alle de der sange fra Christina Aguilera og Britney Spears. Jeg kan dem alle sammen, fordi hun spillede dem igen og igen og igen. Jo, og Britney, du skal fandme stå ved det, du har hørt, dengang du var lille. Britney hørte hun fandme meget, og hun hørte Christina Aguilera endnu mere. Og så hørte hun også Soap og Creamy. Nej, ikke så meget. Det var sådan. Og den her... Last Ketchup. Ja, præcis. Ej, det var mest den der Dirty med Christina Aguilera. Fuck den. Jamen, det senere end... Hun var også optaget med den engang, faktisk. Der var også, vi var til sådan en marked engang, hvor man kunne lave sådan en dansekoreografi. Og i Legoland. Og i Legoland har hun også optrådt faktisk. Der var fandme mange mennesker i Legoland faktisk. Det var faktisk lidt vildt. Fuck, jeg var sådan, jeg kan huske, jeg var så nervøs som lillebror. Jeg tænker, det går ikke. Men det gik jo. Den dummeste ting, I nogensinde er blevet uvenner over. Altså, hvis vi er blevet uvenner over et eller andet, så jo, vi kan faktisk godt... Vi kan godt blive uvenner over penge, tror jeg. Hvis det er, fordi med forældre, og så penge, og hvem skal have hvad. Altså, jeg vil sige, som lillebror, ikke? Der har jeg har nok altid følt mig sådan lidt i skyggen. Jo, jeg har så lidt i skyggen, ikke? Af min søster, fordi... Her kommer klagesang. Fordi hver gang der var en, der skulle have en ny cykel, ikke? Hvem var det så? Det var hende her. Fordi hun var størst, jo. Så hun fik jo cyklen. Og hver gang jeg skulle have en ny cykel, så fik hun en ny cykel, og så fik jeg hendes gamle. Sådan fungerer det altså bare. Og derfor som lillebror har jeg altid cyklet rundt på gule cykler, og pink cykler, og lilla cykler, damecykler. Og tror I så, jeg var den sejste dreng i solgården? Men det er ikke rigtig noget, vi har været uvenner over, tror jeg. Jeg tror aldrig, vi har været uvenner. Vi er gode venner. Sofie Lam spørger, hvis I hver ser, hvad et dyr, hvad for et dyr skulle I så være? Jeg vil være en skildpadde. Jeg vil være en pingvin. Det er så... Men skildpadder, de kan gemme sig. De er altid hjemme. Det skal man tænke på. Og så kan de ikke blive ramt. De kan ikke blive såret af noget. Der er ikke nogen, der kan komme efter. Kun sådan kinesiske valgfanger. Rasmus Tegel spørger, hvem vil vinde i en armwrestle?
Det vil jeg ikke. Det var godt, hun selv sagde det. Jeg ved ikke, hvad der vil vinde. Jeg er virkelig slap. Det er det, jeg fandme over. Jeg er virkelig slap med børn. Yeah. Og så er der en til min søster. Hvordan er Anders som bror? Han er meget højlydt. Højlydt? Hvad snakker du om? Og meget... Ja. Ej, jeg er lige værd. Jeg er meget flyvsk. Flyvsk, ja. Jeg skulle til at sige, at du havde løs af håndledet. Kunne jeg godt min søster, hvis hun ikke var min søster? Du er syg i hovedet! Hvem vandt slåskampene derhjemme? Altså, hvis vi siger, i over en lang årrække, der vandt jeg faktisk. Men nu ved vi godt, at jeg vinder alle battles. Au, hvor sandt! Og jeg får så lidt blå mærker. Ja, jeres mest flyttende blikke. Nej. Hey, what's up? Lav jeres mærkeligste ansigt. Laura, fortæl en intern joke, I har. Jeg kender en intern joke, I har. Okay. Dengang vi var mindre, ikke også? Der havde vi sådan, fordi vi drillede til hinanden lidt. Så Maja, hun havde fundet på sådan fucking langt ord, som hun sagde til mig, hver gang hun skulle drille mig. Og jeg kan kun huske, det sluttede på, ha, lyder dårligt ved dig. Crawl! det var i hvert fald en intern joke. Yeah. Jonas Muls, kom og vi se et barndomsbillede. Yeah! Fuck, jeg er grim og fed. Tobias Skov spørger, hvad er det værste, I gjorde ved hinanden? Jeg lige værd, det gør mega au! Du rammer mig der fucking knejl der, man! Det var i hvert fald alt, hvad vi havde for jer den her gang. Hvis den her video den rammer 10.000 views, så laver vi måske en til. Sig nu noget! Min søster måske lige vente sig til kameraet. Min søster har desuden sin egen YouTube-kanal, jeg lægger et link. Ej, det skal vi ikke. Det vil jeg ikke have. Min søster har en YouTube-kanal, jeg lægger et link til den i beskrivelsen. Hun vil ikke have, at gå ind og subscribe, så lad os da gå ind og vise. Ej, det synes jeg ikke. Jeg synes, I altid har så godt at subscribe, bare fordi hun ikke vil have det.